Han taler utydeligt med vilje. Han taler utydeligt med vilje. Jeg tror, at Guds vilje er sket fyldest. Jeg tror, at Guds vilje er sket fyldest. I sidste ende vil retfærdigheden ske fyldest. I sidste ende vil retfærdigheden ske fyldest. Hun vil forråde dig i sidste ende. Hun vil forråde dig i sidste ende. Jeg kan ikke gengælde hans tilgivelse ved at forråde ham igen. Jeg kan ikke gengælde hans tilgivelse ved at forråde ham igen. Lad mig gengælde tjenesten. Lad mig gengælde tjenesten. Hvor våger han at sove i tjenesten? Hvor våger han at sove i tjenesten? Hvor våger du at vende dig mod mig? Du er så utaknemmelig. Hvor våger du at vende dig mod mig? Du er så utaknemmelig. Hun er utaknemmelig og hensynsløs. Hun er utaknemmelig og hensynsløs. Han er hensynsløs i sin forfølgelse af sejren. Han er hensynsløs i sin forfølgelse af sejren.